Romantikken startede i 1800 til 1870. Der er flere grunde til, at romantikken står som en stor periode i dansk litteratur. Danmark er i en presset situation som følge af vores støtte til Napoleon. Den danske stat går bankerot i 1813, og vi mistede Norge i 1814. Det var en svær tid i Danmark. I stedet for at tænke på det dårlige og blive ved med det, valgte danskerne at tænke på det gode. Og det er sådan nationalromantikken startede. Der er 4 perioder af romantikken: romantisme, universalromantik, Biedermeier og nationalromantik. Biedermeier også kaldt for borgerlig empires and empire. Det var en stilperiode inden for litteratur, musik, kunst, arkitektur og interiør i Centraleuropa. Stilen var præget af realisme og småborgerlig idyl, især inden for hjemmets 4 mure. I stilen lå en tilbageholdt romantik. Wilhelm Benz, Det vakker pædasanska familiebilleder. Billedet er et kendetegn på Biedermeier, fordi alt er godt, familien er glad og de har penge. Nationalromantik. Alle de tab startede nationalromantikken. Alle de tab, de havde fået, fik dem til at længes efter nationens storhedstid. Nationalromantikken mente, at alt hang sammen i en stor levende enhed, som er Danmark. Man indsamlede alle de folkeviser, vi kender i dag, og kunstnere begyndte at male oldtidsminder. Danmarks nationalsang, Der er et yndigt land, kom fra romantikkens tid. Der er et yndigt land handler om vores kærlighed til vores fædreland. Sangen blev skrevet af Adam Oehlenschläger. Naturromantik. I naturromantik troede man, at alt var en del af en stor omfattende organisme. Både mennesker, dyr og planter var grundlæggende skabt af naturen. I tiden inden romantikken havde man været meget optaget af naturvidenskabelige opfindelser og af at kategorisere dyr og planter i forskellige kasser. I naturromantikken ville man ikke tænke i bokse, men hellere tænke det hele som en sammenhæng. Man ophøjede naturen og mente, at naturen var en guddommelig eller åndelig kraft, som var til stede i alt. Man kaldte den idé for organismetanken. Man kaldte også naturromantikken for universalromantikken. Romantisme 1820 til 1850. Romantismen bruges om forfattere, der ikke længere ønskede at fremstille verden idyllisk, men i stedet var optaget af, hvad der sker i et menneske, når fantasien og virkeligheden støder sammen.
Romantismen var særligt optaget af dette ukendte og dæmoniske, som også ofte blev betegnet som menneskets skyggeside. Livet havde førhen haft en forudbestemt mening, men i romantismen begyndte man at se livet som meningsløst. Det berømte danske filosof Søren Kierkegaard præsenterede denne tænkning i form af eksistentialismen. I en landsbykirke. Den er skrevet af digteren Emil Aastrup. Digtet er negativt mod kristendom og livet. Det er en af de kendetegn, som viser, at der er en romantismen. Digtet handler om en person, som ikke kan se lyset. Han kan kun se det dårlige ved kirken, som kendetegner kristendommen. Men så kommer der en kvinde i hans liv, og han kan se alt glæde og positive.